Plus. Hej, så velkommen tilbage til kanalen. Det er TSM 1400 her. Yes. Vi er tilbage igen med noget mere Subnautica. Vi skal lige en tur. Jeg tænkte mig, at jeg var jo nede i Lost River der, og der fandt jeg ud af, at der var noget alien tech eller alien struktur, bygning, whatever. Og der går jeg lidt og tænker på, at jeg skal have gjort et eller andet. Jeg tror, jeg vil have byttet ud. Og så sådan så at, jeg kan sige, Valdemar kommer herover og stå i stedet for et lille stykke tid. Og så tager vi Knud den anden, som jo afløste Knud den første, som desværre blev offer for de her ampeels. Så vi skal lige have Knud med her i stedet for. Nemlig rigtigt. Og så smider vi lige. Vi skal lige have valgt meget ind. Han skal ikke bare være derude. Det synes jeg er synd. Det er synd for Valdemar. Tunk, tunk, tunk. Går lige gennem benene her. Og så blev Valdemar placeret. Og vi skal tilbage til Danefæ. Og det er ubåden, der hedder Danefæ. Og jeg pænfyrer sådan der. Op igen. Det. Jeg tror faktisk, jeg vil lave noget om her. Og skrive HMS Danefæ. Det kan enten stå for hendes majestæt eller hans majestæt. Sådan der. Godt. Vi gør lige det, vi slukker lige for det interne lys, og det har vi ikke lige helt brug for. Og vi skal tænde for den her. Og jeg har fået lavet en upgrade. Jeg har snor og sonar her. Så når vi kommer tættere på de her klipper. Ja, jeg ved det godt. Ja, sejl lidt til. Jeg ved det godt. Skal vi lige prøve at se, hvor skal vi hen? Vi skal derover. Vi skal over til indgangen til Lost River. Så vi sætter den vej. Det var lidt voldsomt det der. Og sådan tænker på, at det er ikke så langt. Altså, jeg ved godt, det er en kilometer væk, men ikke så langt. Vi kan selvfølgelig lige speede den lidt op. Det kan godt være, at vi overopheder motoren en lille smule. Okay. Klasse, du er lige på forrunden, ikke det, man plejer at sige? Jeg tror, vi tænder for vores sonar. Stille og roligt. Wow.
Det var ikke så godt. Og motoren fik lidt skidt der. Lukker lige døren, kan vi da? Ah, den der. Godt så. Aktiver sonaren. Det lyder ikke godt. Den er smart, den her sonar. Viser mig, at der burde være rigelig plads og noget af her. Nærmer vi os indgangen herovre. Lige hernede. Jeg vender lige ubåden. Jeg vil gerne lige have retningen mod basen. Jeg ved det godt. Hvordan er... Og slukker vi for sonaren. Godt så. Vi skal lige se, hvad kan vi have. Vi skal ikke. Jeg kan tage et billede, vi skal nok den der med, og måske den der med i stedet for. Sådan der. Og vi så lige får... Vi finder lige en anden plante. Og lige at være godt. Midt næsten. Sådan der. Jamen, vi tager lige en tur i knuden. Nu den anden. All systems online. Prøv lige at holde mig heroppe i toppen. Ah, der var du, din lille satan. Kan ikke lide dig. Gå væk. Så vi kan komme for... Hey, lad mig nu være. Jeg er smuttet. Sådan der. Mark og jeg fik lavet de her beacons, så jeg kan se, hvor filerne er henne. Jeg tror, jeg har brugt rigtig mange forsøg på at komme herned. Jeg slukker bare lige lyset.
For jeg ved, der er Juvenile Ghost Leviathan sådan noget. Og nogle andre kryb, der ikke er særlig sjovere med at gøre. Men se, der har vi det store skelet der. Som bliver belyst af de der. Hold op, nu hakker vi. Jeg kan ikke være med nu. Ej, hold op, mand. Nu kan vi bare knude herovre, skal det ikke være det? Okay, det var det. Røv bananen, mand. Hold op, du er fint. Er det ikke sådan en der, eller hvad? Hold nu op, mand, med at lag for filan. Ej, hvor lækker det der. Dem er det ikke, det er en helt anden en, der. Det kan være sådan en guld en. Ja, jeg hader også dig. Du er ikke en sød krabbe. Nej! Det er ikke rigtigt. Prøv at se, om jeg kan udforske det med. Prøv at kigge det med. Ja, ja. Dammit. Swim to surface, ja, det kan du bande på, altså. Oh. Jeg kan bruge den. Ruby. Ej, med dig. Ja, jeg har fattet, du ikke kan lide mig. Og jeg skal passe på ikke at komme ned under det der. Lige prøv at se, er der noget henne? Der er ikke noget som sådan. Crab Claw Kelp. Okay. Har vi andre sjove ting, der vi lige kan kigge på her? Alien Sensor. Vi gjorde Knud, han kan ikke lide at være alene. Det kunne være spændende nok at finde ud af, hvor vi så kan få fat i sådan en pedag hen. Hvad har vi herop? Potentiel udgang måske? Hvor? Hold op, hvor det lækker, mand. Jeg har ikke oplevet noget lignende, mand. Wow, okay, det var simpelthen bare en genvej, det der. Vi prøver at kigge den her vej. Whoa.
Prøv at se, om jeg kan komme udenom. Det er en forfærdelig lyd, det er en forfærdelig lyd, det kan ikke. Ja, vi er dem, der smutter. Det går ikke. Knud skal ikke lide samme skæbning. Knud skal ikke lide samme skæbne. Det er synd for Knud. Følger den ikke efter mig, vel? Det er Will. Jeg tror, de skal have ham repareret her. Jeg har fattet det. I er ikke velkommen her. Puha. Yikes. Det kunne godt have potentiale i at gøre ondt, det der. Wow. Det er det, der hedder held. Yikes, mand. Det kunne have gjort en rigtig nallaballa. Der kunne vi jo miste Knud den anden. Det går ikke. Ja, tak. Godt så. Så vi fik ikke så meget ud af vores tur der. Godt så. Jamen, så er der kun én ting. Jamen, vi må tage hjem igen. Så forsoner han igen her. Det er så fedt, den her er med her. Hvor er det godt, jeg har fået opgraderet med sonaren. Så kan jeg også se, hvad jeg sejler ind i. Ej, ikke særlig meget strøm. Så tror jeg, det er en god idé at... Kom op i højden her. Det var da utroligt. Hvad sker der? Hvad der sker?
kan ikke lige se noget, jeg sejler ind i. Det kan jeg kigge rundt her. Nej. Nope. Kan ikke se noget lige nu. Se den klip, den skal vi passe på i hvert fald. Så jeg solen er en gang til. Jeg skal lige den her vej. Lidt tættere på. Engine powering down. Nå, det fik vi så desværre ikke særlig meget ud af. Igen, vi fik selvfølgelig bare sat nogle flere spørgsmål på, hvad der foregår dernede i den der i det rum der. Sådan der. Oh, nice. Kan vi slå den fra? Nå, så tjekker den dele. Ah, hvor smart. Og imens den der gør det, så kan jeg spise. Fino. Og så oplader den lige der. Fantastisk smart. Jamen med det, jamen så håber vi kan komme ud på nogle lidt andre eventyr fremadrettet her med det hele. Så jeg vil sige, håber I gider følge med. Del videoen. Smid en kommentar. Subscribe til kanalen. Tryk på klokken, så er I sikre på, at I kan få de nyeste videoer hver gang, når de bliver uploadet. Jamen, med det så vil jeg sige, vi ses derude, vi ses i fremtiden. Det bliver fedt. Zombie apocalypse.